Hej alle sammen og velkommen til den video. I dag vil jeg vise jer mine øreringe. Jeg har en boks her med mine øreringe, og jeg har en boks her med mine øreringe. Og den er virkelig cute. Det er sådan en bog, jeg har fundet den i Røde Kors. Jeg tænker, vi starter med at prøve den her. Det er mine øreringe og mine smykker. Så jeg åbner, altså det er fordi, jeg så længe for det selv har kigget på det her, så jeg aner ikke, hvad der ligger her i. Jeg tænker, det går lidt hurtigt igennem det. Jeg har den her vildt smukke halskæde, jeg havde glemt, jeg havde. Jeg fik den, jeg lavede den i børnehaven eller sådan noget. Ej, hvor har jeg mange fine ting. Det her armbånd, det lavede jeg også i børnehaven. Og den her kæde af min søster, den aner jeg egentlig ikke, hvorfor den er havnet her. Men jeg holder den alligevel. Et flot armbånd igen. Mere armbånd, som jeg sikkert kunne bruge, da jeg var meget lille, for jeg kan ikke bruge den nu. En rigtig flot armbånd her. Det var noget, jeg fik i en gave af nogen. Jeg kan ikke huske hvem. Og så den her. Det her armbånd, det tror jeg måske, jeg har fået en julenisse eller sådan noget. Altså jeg købte den i Søsterne Grene. Eller ikke. Flere armbånd. Ja, så tænker vi har lidt lille her. Lille mere. Den her. Den her. Rigtig flot. Den her. Den her har min far taget med hjem til mig fra hvad var det nu for et eller andet sted, han var oppe og besøge en vulkan og sådan noget. Det her armbånd ser jeg også fra dengang jeg var meget lille. Okay, nu er det sjovt. Nu kommer der noget, jeg kan huske. Den her har jeg fået af en nisse. Det her, det er rav. Jeg fandt det på stranden til sådan en kursus. Der kunne man finde noget rav, og så fik man hjælp til at lave det. På den måde, så gerne vil lave det. Ja, og så har jeg et eller andet blækspruttearm, ja. Forstenet blækspruttearm. Nej, nu kan jeg ikke lukke den her igen. Den var også fuldstændig proppet. Okay, ja. Så har vi nogle øreringe. Noget hjemmelavet. Okay, det er filtret lidt faktisk. Det er lidt træls. Okay, vi starter med de her kranse, dem har jeg selv lavet. De her øreringe har jeg fået af min mor. De her har jeg også selv lavet. De her har jeg også selv lavet. Dem her har jeg købt. Dem her har jeg selv lavet. Den her ved jeg ikke lige, hvor kommer fra. Sådan en lille charme eller sådan noget. Den her har jeg brugt, når jeg skulle være indianer hen i skolen til fastelavn. Sammen med den her. Sådan en her, den har jeg sikkert også fået min nisse på et eller andet tidspunkt. Eller så har jeg fået den på et kolej eller sådan noget. Okay, og flere af de her øreringe med perler. Og så sådan nogle her, jeg fik på min skole. En klipseøring for en gang jeg var lille. Og en klipseøring for en gang jeg var lille. Det er det, der ligger her i. Ja. Så tænker jeg lige, vi lukker den igen. Og så er det videre til sådan, de sådan købte øreringe. Godt. Sådan. Så laver vi op her. For det første. Der er lige sådan en broche. Jeg fik den i julegave af min søster. Hun er virkelig sød. Det her kors med en rigtig, jeg kan ikke huske, hvad den der diamant hedder. Hvis I ved det, så kan jeg bare lige skrive det ned i kommentaren. Det hedder en, hvad hedder den nu? En rubin, tror jeg nok. Ja, et eller andet. Den har jeg fået, eller den fik jeg af min farmor, da min oldemor døde. Fordi det var min oldemors, og min farmor havde den. En masse af min mors gamle øreringe, fordi den hun var ung. Nogle jeg selv har lavet igen. Jeg har bare sat dem på sådan en her fra Pilgrim. Men jeg har selv lavet de der nissehuer. Så har jeg noget mere fra Pilgrim. Skønt, bare. Nå ja, dem her, den købte jeg på lufthavnen, da jeg skulle til Venedig.
Jeg købte dem her på Lufthavnen. Jeg tror kun lige, der sidder en i, fordi jeg har haft... Den anden ligger i noget andet, fordi jeg havde den i, og så tror jeg har mistet den, eller sådan et eller andet. Nå. Flere af de her perleøringe. Dem her havde min mor i, da hun blev gift. Noget jeg har fået af min søster. Mere jeg har fået af min søster. Og noget jeg har fået af min nisse fra Pilgrim. Dem er jeg også rigtig glad for. Det tænker jeg lige vil lægge tilbage igen. Altså jeg rydder faktisk op, imens jeg gør det her. Fordi jeg har ikke lige fået ryddet op i mine øreringe i rigtig lang tid. Så det er virkelig dejligt sådan at få ryddet op og se hvad man har. Jeg kan bare mærke, at den her video bliver sygt lang. Jeg skal til at vise de næste ting. Okay. Der er sindssygt mange øreringe. Altså jeg elsker øreringe. Jeg samler på det. Det er svært at få ned igen det her. Sådan der. Godt, det var en boks. Nu kommer den rigtig store her. Her har jeg mine lidt finere ting. Det er altid meget i orden hernede. Okay, så det tænker jeg ikke lige, at vi går så meget igennem. For jo, I får lov til at se det, men jeg tager det ikke ud og sådan. Fordi det ikke lige. Sådan nogle diamanter her, dem har jeg 2 af, og så ellers bare resten øreringe, som der ikke ligger særlig flot. Okay, spændende. Har vi de her 2 hjerter. Jeg ved ikke lige, om man kunne nå at se. En guldøring. Så har jeg den her, den fik jeg af min søster som en undskyldsgave, fordi at vi lige kom til at drille hinanden lidt. Og så nogle hjerter, som jeg fik i julegave. Lukket. Okay, så har vi dem her. Det var egentlig bare et par, jeg fik først det blå af min mor. Og så købte jeg det der lyserøde beige-agtige bagefter, fordi det så jeg bare i en butik på et tidspunkt. Og det rødeste. Dem her har jeg fået af min søster i julegave. Der er 2, jeg gider ikke lige den op. Her var den en hjerteøring. Okay. Fedt, så fandt vi også lige den. Okay, hvad har vi her i? Stjerneskud fik jeg min mormor i fødselsdagsgave engang. En ørering. Et eller andet fra Brande Smykkecenter. Ej, hvor er den anden? Den her, dem har jeg haft 2 af. Ej, hvad filan? Det er jo et sæt. Jeg fandt det. Der. Den lå inde under. Jeg har begge. Okay, det er fordi den ene er gået i stykker. Det er rigtigt, ja. Har vi haft åbnet den her? Ja. Har vi haft åbnet den her? Nej, det har vi ikke. Den har jeg så lavet af fimolær. Gamle øreringe her. Nej, der kommer sådan en lille kasse med ting, jeg magter ikke. Nej, jeg håber ikke, der er ret meget i den. Du godeste. Men lige, den der har jeg lige efter. Okay, vi starter lige med de her 2 øreringe. Dem har jeg købt på Brandemarkedet. Det er sådan et marked, der er her i Brande hvert år. Hvad filan? Sådan der. De er vildt cute, synes jeg. Så har vi den her. Den har jeg fået i julegave af min veninde Vega.
den her. Sådan en her. Jeg tror, det er sådan et taget på et bælte, men jeg fandt den bare, så den er ret flot, synes jeg. Så er der nogle af mine yndlingseringe. Dem her, som har jeg også 2 af, ja. Og så den her, det er sådan en, den har jeg selv lavet. Den her, ved jeg ikke. Jo, den har jeg selv lavet. Den her. Ørering mere. Den her ring, det var den, jeg havde ledt efter. Den er jeg rigtig glad for. Au, den er stram. Jeg kan ikke få den af igen, jo. Sådan der. Den er flot. Okay, så har vi sådan en her. En fugl i. En gravsten i. Og sådan en her, jeg fik fra sådan en dykkebrønd. Sådan en brønd engang. Sådan en festival eller sådan et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Jeg har mange smykker. Jeg har en skål mere. Jeg har alt for mange. Og så tror jeg også, at det er den sidste boks, jeg skal have åbnet herinde. Godt. Så skal vi også lige have lagt alting ned igen. Skønt, hva'? Nej. Jeg mangler rigtig en ting. Denne her lille fine sag. Jeg tror lige, jeg kan til at udlægge den. Ja. Fik den her halskæde i dåbsgave. Det er Helligånden. Hvad filan skete der lige med den? Sådan der. Og sådan der. Ja, nu virker den. Ja, det var den... Nej, det var ikke den sidste. Så har vi... Jeg skal lige have det hele ned igen, fordi det tager jo bare virkelig lang tid at få ned igen. Har alt det her. Så ligger det som før. Og så har vi det aller sidste her. Det er dumt. Det er fordi, der er alle mulige ravstykker i, og glasstykker, sådan slebet glas, som jeg har fundet på stranden, og nu rører det op på jorden. Ej, shit, det er dårligt det. Okay, det første smykke er den her. Det går da virkelig godt. Den til at sætte i håret, så kan man sådan have den til at være sådan der. Eller man kan have den i sin hestehale. Så ser det sådan. Sådan her. Eller så kan du have den. Ja, det er det, man kan vende faktisk. Altså sådan en blåt armbånd og sådan en her, jeg fandt på jorden, og så har man tænder på den. Den er vildt sej. Jeg fandt den på jorden i Spanien eller sådan noget, tror jeg. Et armbånd. Og så en masse ting, der er kludret sammen. Ej, hvor ser det pænt ud. Ja, men jeg tænker faktisk, at det var det. Det var de smykker, jeg lige havde, jeg kunne vise. Så jeg tænker egentlig bare at sige tak, fordi I så med i den her video. Det betyder rigtig meget for mig. Husk at like og subscribe på min kanal, Dagmars Verden.